Hvad nu hvis jeg kan overbevise dig om at begynde at bikepacke, eller i hvert fald opgradere dit setup, så det hele bliver lidt lettere? Vil du så se med de næste par minutter? Fordi nu skal vi snakke om, hvordan cyklen kan blive sat op, hvad du kan sove i og alle de her ting. Men i dag, der skal vi ikke snakke om, hvad for nogle dæk jeg har på og min hjemmebyggede rammetask. Det bliver i næste afsnit. I dag skal vi snakke om camping setup, altså hvordan du får mad og hvordan du har et sted at sove i alle slags vejr. Jeg bruger det her æggebakke lægunderlag fra Rubens. Man kan også få fra MSR, Sea Summit og mange andre mærker, men fra Rubens, der har vi valgt det her, fordi det passer på ladet her foran. Det bruger jeg til yoga, til nu når vi lige skal sidde til frokostpausen, eller måske sidde og hygge sig foran bålet, foran teltet. Det er bare et rigtig godt let lægunderlag. Det fylder lidt meget, men det tager ikke særlig meget vægt, så det er okay, og du kan strappe det på siden af taskerne og foran, som jeg har her. Du kan gøre alt muligt med det. Så det er i hvert fald det første, jeg vil investere i, hvis du ikke allerede har det i forvejen. Det er en billig investering på omkring 150 kroner for hvert fald Rubens her. Nogle af de andre er lidt dyrere, det er fordi R-værdien er højere i dem. Nede i den her fotokunken, som jeg har her, den bruger vi til at opmagasinere al vores kogegrej i. Så vi lyner den lige op og kigger på, hvad jeg har hernede. Der har vi en helvedes masse spokes. De har mange navne, der er også nogen, der kalder dem sporks. Men spokes kalder vi dem. Og dem må man ikke gå ned på, man kan bruge dem til at røre i. Men her der har jeg en Trail Light titaniumskrog fra MSR med en Pocket Rocket Deluxe nede i. Og nogle gange har vi også en Primus Mimer stå nede i til at tage vores store Petromax-pande, som vi har liggende hernede. Men i hvert fald så har vi sådan en lille fod her, så setupet det bliver smart og er virkelig godt stormkøkken med vindskærm og alt sådan noget rundt om, så vi kan lave mad på indlandsisen, hvis det er det, vi har lyst til. Og så ud over det, nede i den her fotokunken har vi 2 mokkopper, der er både kalibrering til at kalibrere din hængekøj eller gå lige, hvis du har drukket for meget mjød. Noget kaffe, salt og peber, varm kakao, dem har vi i de her Nalgene krydderier, der er de her også helt fantastiske at bruge til. Og så et par elastikker, kan jeg se. Det ved jeg ikke helt, hvad vi bruger til faktisk. Men det er det der med, at man har små mærkelige ting nogle gange, når man bor på cyklen. Og en big lighter, de er altså gode. Og hvad der er endnu mere godt, det er, at du ligger godt med hovedet nu, når du sover. Så nu skal vi snakke om sovesystemer. Men allerførst skal vi fortælle om min lille hovedpude her, som jeg har puttet ned i en tarppose fra min skjoldtarp fra Mokka. Men det er en memory foam. Det er ikke en, man kan købe i en outdoor-butik. Det er bare sådan en standard memory foam, som du kan købe for eksempel hos Jysk. Men den er godt pakket sammen nu her, men det gør virkelig, at du ligger komfortabelt, og den fylder ikke særlig meget, og den vejer ikke særlig meget. Men nu skal vi kigge på teltet, der står bagved mig her. Hvad der er inde i det, hvorfor vi bruger de forskellige ting, og hvad vi føler er det bedste til det setup, vi kører lige nu, og måske kan inspirere dig. Så det her, det er teltet over alle telte, ifølge os i hvert fald. Det er et MSR Elixir 3, og det der er dejligt ved MSR, det er virkelig let at slå op. Når du har slået det op, så kan du rykke det rundt, som du har lyst til. Du kan have det stående uden oversijl her, så du kan ligge og kigge under stjernerne, hvis vejrudsigten siger ingen regnvejr. Vi kigger aldrig på vejrudsigten egentlig, vi tager det bare lidt, som det kommer. Men så kan du også smide oversijl på, det er også mega nemt. Så har du apsis her i begge sider, og det er jo super dejligt til at have ting. Og vi har jo en 3-personer, som mig og Ellen, for at, som du kan se herinde, at der er masser af plads til både os, men nede i fodenden, der har vi plads til campinggear og hvad vi nu ellers har med inde. Så hvis vi har en stormfuld dag, så er det faktisk muligt at kunne sidde ude foran i apsis og sidde og lave mad, men være værdækket alligevel. Men det var MSR Elixir 3'en, og det er et fantastisk telt til bikepacking eller til hverdagsturen, hvad du nu har lyst til. Så lægunderlaget vi har her, det er et Climate W Insulated. Det betyder, at det er isoleret, så det er en vinterversion. Sommerversionen den er blå, og vinterversionen den er rød. Det giver ikke helt nogen mening, men det er sådan, det er, fordi blå er jo koldt. Men ja. Jeg har også den normale V-version, som er den store model til XL'eren, og Ellen har også den normale. Det vil jeg ikke anbefale til andet end børn, fordi hvis du vejer en lille bitte smule over 40 til 50 kilo, så går dine hofter igennem på det. Så derfor vil jeg sige, at du skal have modellen, som er den, jeg har, som er luksusmodellen, som er lidt bredere og lidt tykkere. Eller dobbeltversionen her, det er også et virkelig dejligt stykke lægunderlag. Soveposer, der har vi lige nu begge mine soveposer faktisk. Vi har en Reston Mountaineering, som er en vintersovepose, der går ned til cirka -10 komforttemperatur, hvis du er en mand, og den er vist nok -8-9 stykker, hvis du er en kvinde, men det er alt efter, om man er kold eller varm person. Så har vi en Carenia Tropen, den elsker jeg, fordi der er myggenet i den,
Sådan så at du kan ligge derude i midten af en mark, og så bare tage myggenettet foran, og så bare sove, og du bliver ikke bidt af noget hele natten. Så har vi hovedpuderen her, som vi snakkede om. Jeg har den store. Ellen, hun er stadig ikke opgraderet til andet end den her, som vi klippede over sidste år, da vi skulle på Caminoen. Men det er også en god hovedpude. Følger ikke særlig meget, og dem kan man få alle mulige mærkelige steder. Jysk eller et eller andet. IKEA, kontorbutik. Nogle gange kan du købe i Netto. Det er lidt forskelligt. Det var lidt om MSR Elixir 3 og MSR kogegrad. Vi elsker MSR, mig og Ellie. Så det er et super dejligt produkt. Du får rigtig, rigtig meget produkt for, hvor lidt det egentlig fylder. Så et telt her, det fylder ikke særlig meget, når det er pakket sammen. Og kogegrad, det fylder heller ikke særlig meget. Men du har et helt gourmetkøkken, synes kokken her i hvert fald. Men hvis du undrer dig over, hvorfor videoen omkring cyklen, den ikke er kommet ud endnu, så er det fordi, vi poster 2 videoer om ugen. Og den her video, den kommer ud om tirsdagen, og den anden kommer ud om torsdagen. Så hvis du er en af de hurtige til at vente og se den, og det er jo pisse fedt, så bliver du lige nødt til at vente, i hvert fald lige et par dage. Så kommer videoen op, hvor vi lige fortæller lidt om, hvordan den her, så i hvert fald glæder dig. Så lige tryk på klokken, og husk at trykke subscribe, hvis du ikke allerede gør det i forvejen. Fordi så er du i hvert fald sikker på, at du lige får en notifikation på din mobil eller noget, nu når at videoen på den der kommer op, og nogle af alle de andre fantastiske videoer, der bliver postet. Og hvis du kunne tænke dig at se billedet, hvor jeg bygger den her cykel her, så er den linket lige heroppe. Vi ses i næste video. Det var fantastisk at have dig med. Jeg håber, du har lært noget. Jeg håber, du måske begynder på bikepacking, eller i hvert fald har fået nogle tips og tricks til måske at opgradere dit eventyr noget mere, eller bare har haft en hyggelig tid. Vi ses.